Det er vores sommervideo. Hey, hvor sidder vi lige nu, hva'? Alright, I'll do it. Ja. Okay, I can do it. Ja, ja. Skide godt. Det er vi starten. Nej, det er ikke en film. Nej, men jeg smiler til Kate. Nå, det er en film. Nå! Sagde de, du ikke ville filme det? Ja, men så kommer jeg på bedre tid. Lykken. Virkelig strammer den for at holde jorden. Hvorfor ved den ikke? Ja. Hvorfor det lort? Velkommen til uvedkommen. Hvad laver du? Sov. Let's get wasted in the sun. Everybody's happy. Let's get wasted in the sun. Let's get wasted in the sun. Everybody's having fun. Hvor er vi? Til festival. Men vi kan ikke komme ind. Så vi kigger pænt ud, for vi kan ikke finde nogen, vi kender. Vi sidder her til næsten Marie K-koncert. Eller lige derinde. Mod solnedgang. Mod solnedgangen, som det ikke er til. Very nice. Nej, vi filmer. Så klap. Er der toiletpapir derinde? I hope so. Me too. Godmorgen, Rebecca. Ej! Hvor flotte shorts.